I en masse år har vi gået på Frydenhøj, lavet vores lektier og glemt vores idrætstøj. Min læge skrev på inter, at jeg er meget fræk. Min mor hun ser det aldrig, for koden den er væk. Min lærer siger til mig, for koden er HC. Der er selvbetjening nede på PNC. Så find dog Gerhard, Janine eller Line, men ingen sagde et kvæk, for der var stille tid. Se os lige nu, se os lige nu. Hvor fanden er vi kun på bare den ikke er gået i tur. Se os lige nu, ja se os lige nu. Vi må ned på PNC, måske de får dem til at du. For vi har fået en syg karusel i skolegården. Man kan slå sig halvt ihjel, men de siger den følger lov. Jeg tror sgu ikke vi har haft lufter i et år. Det er den sløjn, for vi havde en i går. Kan aldrig finde gårdvagt, selvom de har vest. Måske de er gået indenfor, fordi at det var blæst. Men hele vildeste skete i i går. En lidt for tyk pædagog sad fast i Stilkeskov. Det var synd for ham, så sad han der. Vi skyndte os ned til Henrik og Per. Vi sagde tag en sav med, men de tog kakao med. De spildte den på ham, og den var mega varm. Se os lige nu, se os lige nu. Vi skulle have hjulpet ham, men klokken ringede jo. Men se os lige nu, ja se os lige nu. Vi skyndte os på time, det sagde Gerhard at vi skulle. Men hey Gerhard, der er noget vi gerne vil sige. Vi tror du vil være god, kan du som nissepige. Så kunne du stå der og dele dine mandariner. Godt kan ske at eje et pas for alle dem der griner. Men nu er det snart jul, og vi har fri om lidt. Og I har hørt på Guldmand, og det var mega fedt. Yeah, Vi er nummer 1, og I må leve med det. I er nummer 2, og I må leve med det. Hey! Så se os lige nu, Se os lige nu, vi skal hjem og købe gaver. Hvem har set min nissehue? og se os lige nu, ja se os lige nu. Og så kastede han sig Yeah, se os lige nu, se os lige nu. Vi skal hjem og købe gaver. Hvem har set min nissehue? Se os lige nu, ja se os lige nu. Vi har et håndtegn til Guldmand, det synes vi er de stue. Ja, og kasten håndtegner med os! Se os, og se os. Ikke langt til juleferie! Se os lige nu, se os. Og kasten syng så meget! Se os lige nu, se os lige nu. Vi skal hjem og købe gaver. Hvem har set min nissehue? Se os lige nu, ja se os lige nu. Giv et håndtegn til Guldmand, det synes vi